Mit navn er Jens Galby, og jeg er driftsleder i Rudersdal Kommunes driftsafdeling. Jeg står blandt andet for implementering af tværgående IT-projekter, og derudover så har jeg ansvaret for plejen af 450 hektar naturområder og 150 hektar skov. Vi har valgt Microbis, fordi vi skulle bruge et system til at styre vores mange ad hoc-opgaver. Vi løser ca. 10.000 ad hoc-opgaver om året, ud over den normale pleje, som vi har ansvaret for. Vi var samtidig med rigtig begejstrede for, at det både kunne køre på Android-platformen og på iOS-platformen, og på den måde kunne vi brede det ud til hele vores medarbejderstab nemt og relativt billigt. Derudover så kunne vi godt lide den grafiske brugerflade og hvor nemt det var at bruge systemet. Og slutligt og ikke mindst, så kunne vi godt se, at der var en masse udviklingsmuligheder i systemet, som vi kunne bruge fremadrettet, så derfor valgte vi Microbis. De opgaver, vi håndterer her, det er den daglige grønne pleje af parker og naturområder. Derudover så har vi ansvaret for at vedligeholde kommunens veje, og slutligt, men ikke mindst, så har vi også 5 kommunale kirkegårde, som vi varetager al pleje på. Den måde, vi bruger Microbis på, er, at vi vil typisk modtage en bestilling via en mail. Herefter så vil teamkoordinatorerne eller driftslederne oprette en opgave i Microbis. Den vil man så skubbe til den teamleder, som har ansvaret for det område, som man skal have opgaven løst i, fordi han har overblikket over, hvem det er, der har ledig kapacitet, og hvem det er, der bedst muligt kan løse opgaven. Herefter vil han skubbe opgaven til dem, og de har så mulighed for at løse opgaven, skubbe den tilbage til teamlederen med beskeden om, at nu har de løst den, og han kan så kvalitetssikre den, og så kan han lukke opgaven, så alle kan se, at nu er opgaven løst. Har man en ekstern partner inden over os, så vil man lægge den ud på ekstranettet, hvor så de eksterne entreprenører så først får en mail om, at nu har de fået en opgave. De kan så logge ind på deres egen side i ekstranettet, se hvad det er for en opgave, hvad det kræver, og hvad de skal bruge af tid. Herefter så kan de lukke opgaven, når de har udløst deres del af det. Vi har en arbejdsgang omkring vores skraldespand, hvor det er muligt for borgeren at melde ind, når en skraldespand er fuld. Microbis har gjort det muligt for os, at borgeren kan sende en sms, når vedkommende ser en fuld skraldespand. Microbis opretter en opgave og skubber den direkte til teamlederen, som har ansvaret for opgaveløsningen, og han kan skubbe den videre ud til den medarbejder, som skal tømme skraldespanden. Medarbejderen tømmer skraldespanden og lukker opgaven. Den måde, vi valgte at implementere Microbis på, var, at vi tog udgangspunkt i vores tidligere arbejdsgange, og dem førte vi faktisk direkte over i Microbis. Så havde vi nogle samtaler i ledelsesgruppen om, hvordan vi ønskede at strukturere det, og derefter så bredte vi det egentlig ud på interne kurser til medarbejderne, afholdt af Thomas og jeg, for ligesom at de blev sat ind i, at det var rigtigt, det de gjorde i forvejen. Det næste skridt, vi har i forhold til Microbis, er, at vi skal have vores værksted op at køre. Og når jeg mener vores værksted, så er det hele udstyrsdelen. Vi skal have styr på, hvornår vi skal lave service. Vi skal have lagt alle vores sikkerhedsmæssige eftersyn ind, det vil sige kraner, der skal have etårlige eftersyn, som sidder på nogle lastbiler. Vi skal have syn lagt ind. Før i tiden havde vi en tendens til, at vi bare kaldte ind på time. Sådan lidt, nu ved vi, at der er gået et halvt år, så skal vi bruge en bil, men det var ikke sikkert, at den havde kørt de kilometer, den skulle, før den fik lavet service. Og tit og ofte, så var det også sådan, så vi fik lavet service 3 måneder før en bil skulle til syn. Og så skulle vi have den ind igen og faktisk lave det samme igen, inden vi kørte den til syn. Nu får vi med Microbis en mulighed for ligesom at koge de 2 ting sammen, så vi undgår det her.